En uge før premieren på Romeo og Julie møder vi femte i færd med at træne. Prøverne følges af den tidligere solodanser Heidi Rygum, som stadig følger Femkes karriere på nært hold. Rollen som Romeo danses af solodanser Mads Blangstrup. Udover at danne par i balletten, danner Mads og Femke også par privat. Femke og Mads skulle allerede have danset balletten i efteråret 2005, men et dramatisk styrt satte en brat afslutning for drømmen. I et løft mistede Femke balancen, og Mads tabte hende. Femke pådrog sig en alvorlig skade i den ene skulder. Du skal virkelig passe på dit løft, det berømte løft, ikke? Jeg synes, du mistede meget din overkrop inden. Nej, inden. Jeg synes, var hun ikke lidt ledløs? Ja. Vi starter, ja. Hvor du er sådan her. Ja. Så når du kommer til ryggen. Så gjorde du sådan der, ja. Og så du skal virkelig lægge som et strygebræt. Fordi så er det svært for mig at få det puttet det sidste stykke. Ja. Sådan. Sådan, hold maven. Sådan. Bedre. Var det ikke bedre for dig, Mads? Ja. Det er ikke godt. Er hun ikke nok over dig? Nej, jeg tror ikke, det er nok over. Jeg kan ikke give slip. Altså, jeg bliver nødt til at gå sådan her. Nu har du kun en tomme der. Kan du have den her side lidt mere fremme? Altså, det ser flot ud. Okay. Okay.